I dag er vi rykket ud i det gode vejr, hvor vi skal se lidt nærmere på Svanholmsvej nummer 20, som er et centralt beliggende hus, som noget lidt særligt ved det her, så er det et enderækkehus. Det betyder, at der er terrasse, sydvend, så I har sol stort set fra morgen til aften. Men før vi lige går ind og ser nærmere, så skal I lige komme over og se her. Huset er inden for de senere år fået en gennemgribende renovering. Det er både med døre og vinduer, nyt tag, nye gulv ind i huset. Prøv at komme ind og se lidt nærmere. Huset her, det har en rigtig, rigtig fin indretning. Der er en rigtig stor stue, spisestue her i åben forbindelse. Derudover et renoveret køkken og et værelse og badeværelse herinde, som også er renoveret. Til huset, der hører den her rigtig, rigtig fine kælder, som den nuværende ejer anvender som en integreret del af boligen. Og det indeholder et stort badeværelse, to disponible rum og brygger, som vi lige vil gå se nærmere på. Det store disponible rum her i kælderen, som nuværende ejer anvender som soveværelse, er op til den her halvvæg, som snilt kunne indrettes til walk-in-closet her en dag før. Som noget helt unikt, og som en af de eneste af de her rækkehus på vejen, så er der en carport med til ejendommen, der gør, at du er fri for at skulle finde parkeringsplads til bilen. Der er altså tale om en ejendom, der er virkelig blevet kredset omkring detaljen under renoveringen, som vi selvfølgelig vil vise jer mere omkring ved en fremvisning. Så bestil en allerede i dag, 98 42 67 00.